Lause, Ja. nu skal vi i gang med anden halvdel Ja. af din historie. Jo. Og den første historie, der slutter med, at du mødte Lilian. Ja. Så nu tror jeg, vi skal starte historien, hvor du møder Lilian, og så derefter, hvad du oplevede. Jo. Du fortæller bare alt det, du har lyst til. Ja. Og vi holder pauser, når du har lyst. Fint. Jeg mødte Lilian henne i Vangen, og vi spillede jo håndbold begge to. Var I gode til at spille håndbold før? Ja, det var vi faktisk. Vi spillede sådan lidt på højeste plan. Om vinteren, der spillede vi inden for, jeg kan ikke huske regionen, det var både med Silkeborg og Aarhus og det der. Og så om vinteren, eller om sommeren, det var inden for Ribe Amt, vi spillede. Så vi havde en skøn tid, hvad det angår. Så bliver I gift, det godt, far? Nej, Og flytter til Glejbjerg. jeg fik en bestyrerplads i Glejbjerg ved en enkeltkone. Og så blev vi gift, Lilian og mig, og fik en god lejlighed. Og hende fornældelsen der, det var en streng plads, men hun lovede mig sådan set, at jeg kunne købe butik af hende. Når hun ville mere, når den sidste af hendes piger var blevet konfirmeret. Snak op til det der. Ja, Lige meget. men det glemte hun. Og der ville jeg sgu blive ved med at slæve, som jeg gjorde derude. Så søgte jeg en bestyrerplads. Nej, jo, jeg gjorde. Der var en disponent fra slageri i Esbjerg. Han havde lige et plads til mig, sagde han, som bestyrer af en kooperativ af slagterforeningen i Varde. Det blev jeg fortalt. Med 32 ansøgere, der fik jeg plads uden at søge. Men det var til at arbejde med. Det gik strygende af forretningsfolk. Men der var jo en bestyrelse bag, og de troede fandme, at jeg selv det. Men det kort og langt i det, der fik jeg tilbudt en plads i Tistrup, eller Horne, ligesom jeg selv ville. Og så valgte jeg Tistrup. Og det giver også strygende for os. Og det her, det var jo i, var 53? Nej, det er lige meget. På et tidspunkt, der havde været bestyret i nogle år, så fik jeg lejlighed til at købe butik. Og det gjorde jeg så i 57, tror jeg. Og vi havde en grøn butik. Vi havde mange til at hjælpe os, for de gik jo strøende derud. Vi havde en hel del lærlinge, og I spillede frise også. Så det var en god butik, vi fik derude. Efterhånden som et opstået blev mere falmet og skulle fra, jeg satte min plads op. Jeg tror det, vi kunne være med at holde ud. Så var jeg så heldig at få plads i levnedsmiddelkontrol i Varde. Og det var i 6 år. Jeg havde en skøn tid der.
kørte land og rige rundt. Han var ude bag i Vadehavet og tage vandprøver af Vesterhavet om sommeren. Jo. Og spille kort. Hvis du kan fortælle lidt om det, far. Du startede ved, hvor I sælger butik til Paul Kornbjerg. Og det var jo i... Jeg var også talt med det. Det kan jeg sgu bare. Det er lige måde. Og solgte forretning til Paul Kornberg. Og det var en drengedrøm for ham. Det gik op, som han havde ønsket sig, da han var knægt, for hans bedstemor boede jo her i Tistrup. Jo. Men der skulle jeg have noget at lave i livet. Og der blev jeg ansat ved levnedsmiddelkontrol i Varde. Og jeg havde en skøn tid der, jeg var der i 6 år. Og kørte land og rige rundt og tog vandprøver. Og om sommeren, det var jo Vesterhav. Så jeg kørte en masse kilometer. Og, men efterhånden, så skulle de jo have en billigere arbejdskraft. Så de fik en, hvad hedder det, modtager, det er lige måde. Der fik jeg så plads nede ved Christian Hjort. Og kørte papir med ham nogle gange i uge her rundt i Vestjylland. Og det var jo en skøn tid at have der også. Og i min fritid, der var jeg nede over stadion. Sammen med Jes Pallesen, og vi solgte billetter. Slaveri? Ja. Og tidspunkt blev det etableret en slaveri her i Tistrup. Det var selvfølgelig dybt andet, der skulle der ned og se, om det gik rigtigt for sig. Jeg har arbejdet, men det... Nej. Men jeg var med ude og hente nødslagtninger. Det var vist en kreatur, der havde brækket en ben, og den skulle aflives. Så hentede vi den ude på land. Lause, prøv at fortælle noget omkring de ting, du har oplevet under krigen. Ja. Lige da krigen startede. I min lærertid, fra 43 til 47, var jeg lærer i Asker. Og der skete jo mange ting deroppe dengang. Jeg glemmer aldrig nogen til, der kom en lazarettog med tyske soldater og skulle ned, og de havde jo tegnet af højskole. Det blev lavet til lazaret dernede. Og forsamlingshus rundt omkring, det var jo tysk flygtninge. Og der var rigtig mange, der kom med de her barnevogne. Efterhånden som krig kom heroppe af nordover. Du synes, det var så simpelt, at da tyskere de kom der fra Østfronten af, men de sad på lastbiler? De lå i hallen op på lastbiler og blev kørt ned over lazaret, som var mindre og Asker Højskole. Og har set, at der springer jeg lidt i sådan måske, da de tyske soldater, de rejste hagekors, og det var jo kun snart første gang, jeg så det, en hagekors flag, da Hitler han var død. Der hængte de en flag og halv ned over højskole. Og tidspunkt, der var jo frihedskæmper forskellige steder. Der var der så en i syd for Askergren.
Han var noget formand for en foredragsforening eller et eller andet. Men der havde de her dansk stikker kigge over ham, at de skulle have fat i ham. Og da han så kom, at de kommer ned og han sagde ejendom, men der er han oppe i forsamlingshus til noget foredrag eller hvad det var. Og så de her 2 gutter der, de går så ind og de kan lige få ham til at komme herud. Han var klar over med det samme, at det var noget galt, for han havde et pistol ved sig. Så går han ud af gang, og da han så kom ud, så greb de fat i ham og siger, nu fik vi det, sgu. Og det tror vi, sagde han. Han var så løs og rendte op igen med salen, for der tog de hvor skyde efter ham. Og der springer han så ud af vinduet op på scenen eller det der. Men der er det sgu en, der er der en stod vagt derude. Men han, frihedskæmper her, han skyder ham. Og men han blev også selv ramt, men regn derfra. Senere, ham den her stik, det blev skudt. Han kom over lazaret i Asker. Og på et tidspunkt der døde han og blev begravet op på Asker Kirkegård. Og så gik en stykke tid. Så var de helt sikre på, at det var den person, som de havde begravet. Så han skulle graves op. Og så kom der en kvindelig stikker fra Kolding, som skulle sige, at det var ham. Og der er med slaglæringen, når vi gik derom, for det har vi hørt. Og, men vi måtte ikke komme ind over kirker. Men så der røg vi jo piv. Men så, hvis de må få en pivtobak, var vores, de her 2 gutter der, så må vi komme ind og se ham. For han var gravet op, og der lå med en tæphand over sig. Og vi kom ind og så ham. Ja, han så helt godt ud. Han var både gul og blå, og fordi at, men han var ikke oppustet, fordi han var punkteret, han var skudt ind igennem maven. Men hende, den kvindelige stikker, hun kom faktisk, inden vi gik derfra næsten. Og det var ham, de regnede med. Vi havde jo fri om weekenden, og da jeg så kommer hjem, der ser der sgu 3 tyske soldater ind og får det eftermiddagskaffe ved far og mor. Og jeg tød, det var sgu normalt noget der her. Men der gik de tyske soldater og trasket hjemad, for de skulle jo gå hjem. Og da vi så får noget, hvor ældre med skaffe, så sagde jeg den ene af dem, om jeg ville købe en pistol. Og så tænkte jeg, det ville du sgu gerne. Og det gjorde jeg så. Han skulle have 2 kilo flæsk. Men nu, han kørte ned til vægt, så han fik kun 1 kilo. Og jeg fik det her gamle pistol. Køren, det var en skøjt, men det var første gang, jeg havde været viseret til en pistol. Men så nabosøn, da han kom kørende hjem fra arbejde en dag, der kommer den tysk kolonne kørende. Og der råbte de til ham, hej, en pistol.
Og det var fandme en splint, der slog en ny pistol. Og det fortalte han i både det højre og venstre og så videre. Så var der sagde til ham, ved du hvad, det går skøjt det der, for de kommer fandme og henter ham med det. Ved du hvad, hvis du nu får min den gamle her i behold, og får din den nye der, jamen det var han velvillig inden forstand med, fordi han var sgu ret for, at de kommer og henter den. Så var det skæbnen, de havde jo nogle mand til at hjælpe i most derude. Og så ren han af plads, og der forsvandt min gamle pistol. Og hvad så? Så var jeg nødt til at have den ny så i stedet for. Den måde, der fik jeg en splint flunkende ny pistol. Ja. Så gik det lidt sport i det der. På et tidspunkt, der havde jeg 3 pistoler. Hvad hedder det? En af mine ungdomskammerater i Askum. Om morgenen så kørte vi ned over en stor gård, hvor søn kom vi sammen med. Og der skulle vi til Mås dernede. Så kommer jo, Ronaldos søn, som var Karl i Daggård, nede ved Nancy Vejle. Jeg havde solgt hjem til ham. Men så skriver jeg til ham, at han kunne godt købe en par stykker mere, når han kom hjem på weekend. Så vel skæbnen fandme, det blev Karl og kammertøveri. Dernede, hvor han er. Og der finder jeg politi. Den her brev, som er sendt til Søren Smidt. Og så sker der det. Jeg var med min mester. Vi var nede over en slageri og hentede kød. Da vi så kommer hjem, så siger fruen til mig, fru Lindberg, Laurits, hvad har du lavet? Så er det lige skønt. Det er fra politi, de er vant med at snakke med det. Ja, det var så godt, men jeg kunne sgu regne ud, hvad det kunne være. Men så kom jeg op over mit værelse, for det var jo Mettels, også der. Der siger jeg så, at betjent han holdt han i by. Og så gik jeg hen til ham, hvad det var, han ville med. Så sagde han, det kan vi ordne her, men han skal komme ned på hans kontor. Men det er noget med pistoler. Og jeg tænkte, hvem har de nu fanget dem? Men det kort, der lang i, jeg fik en bøde og 300 kroner. Og ved du hvad, jeg fik noget andet. Fik jeg 15 eller fik jeg 20 kroner i uge. Men jeg fik et lov med en afdragsordning med den danske politi. Jo. Ja. For prøv at høre her. Ja. Hvad er det så du altid siger, nu når vi er ude ved mor, og når vi snakker sammen, at du synes, du har haft et hvad? Jeg har haft et virkelig rigt liv. Jeg har ikke noget til ord. Nej. Det er sådan ligesom blevet lidt din motto. Ja, det er det. Og det snakker der mor rigtig tit om, når vi er ude og se til hende. Og det bliver I enige om, I har haft så godt et liv. Det er en dejlig ting, synes jeg har tænkt på. Men Lillen er jo institutionen ude i Lyngparken i Varde. Som hun er jo blevet en hel del demens, desværre. Vi har jo rejst mig. Altså, I flytter fra Elmevej og herned til. Ja. Og det giver jer en stor frihed, ikke? Jo, det kan man godt sige. Ja. Både tid og økonomisk, ikke? Jo.
Hvor rejser I hen? Jeg var i vintertid, der rejste vi til Tenerife, eller Gran Canaria. Og sommertid, vi er oppe i Grækenland. Lille og mig, vi fik 4 børn. Den ældste, hun går på pension nu, eller efterløn. Og Annelisa, hun bor omtrent ved siden af mig. Og vi har rigtig meget. Jeg er så glad ved mine børn i det hele taget, at de gør en masse for mig. Jeg ser ikke så godt med at så køre bil, men det gør Annelisa for mig så. Og Kurt var at besøge mig i går. Og han går til kursus i Esbjerg for et firma. Jeg ved godt, han rejser af og til noget kursusværk. Men nu her bagefter, der skal han til Holland arbejde. Og han arbejder inden for, jeg ved det, møller. Ja, det arbejder han med i Holland. Og Linda, hun har 25 års jubilæum ved Varde Kommune. Nej, sludet. Det var Esbjerg Kommune. Ja. Så der hun vandt i 25 år. Der sætter på en eller anden afdeling dernede. Inden for socialvæsenet. Vi har noget til gode, lidt med, men vi har haft en skøn tid. Det har vi. Men vi er helt kommet sådan til, eller? Nej. Hvor mange børn har du? Ja, det skal vi sgu med. Hvor mange børn vi har? Hvor mange børnebørn har du? 6 børnebørn, ja. Det er rigtigt. Ja, Jesper, de har 2 piger på 6 og 3 år. Og Annelisa har også 2. Annelisa er alene. Erik han er død. Men Simon og Liselotte, de bor i Varde, og Simon han er jo blevet aviser, ja. Og han går videre, ja. Hvad har vi den med, så? Katrine? Ja, Katrine må vi sgu da ikke glemme her. Det er Annelises pige, og hun er alene pige. Hvorfor det ved jeg? Men altså, hun er der nu 29 år, og er foreningsbestyrer af en sportsforening i Kongensgade i Esbjerg. Lindas børn? Hvad siger du? Lindas børn? Ja, det er rigtig for savn. Linda har jo 3. Hun har Søren, som er ansat ved Aarhus Kommune. Og de har lige købt ejlerlejlighed op, ham og hans pige. Hvad er hun der? Charlotte. Er det Charlotte? Ja. Og Anna er at få glemt. Og hun er jo stewardess i Guide, ja. Nede i Tyrkiet, ja. Jo. Har vi dem alle sammen? Jeppe. Hvad? Jeppe. Og Jeppe, ja.
Og Jeppe, han går på gymnasiet i Varde. Så mangler du lige Lasse som den sidste. Og Lasse, ja, Elsebeths knægt, han er udlært smed og har en ledende stilling inden for noget, jeg kan ikke forklare, for det er næsten, i Esbjerg, inden for mekanik. Han er gift og bor her i Tistrup. Ja, han er gift og bor her i Tistrup. Og har en pige. Ja, han er gift med... Maria. Hvad siger du? Maria. Maria, ja, og de har en lille krudtål Ja. og godt et år. Og hvad har de lige fortalt os? Ja, det behøver vi. Nej. Hun skal nemlig have igen. Ja. Ja. I december. Så det vil sige, at dig og mor, I har 3 oldebørn. Og dem Ja. ser du faktisk af og til. Det er dejligt.